Hvis der er en ting, som vi troede, vi vidste, hvor var, så er det det mindste naturen og vores plads i den. Og nu er det lige pludselig vendt på hovedet på en eller anden måde. Hele det her klimaspørgsmål, det er bare den der afmagtsfølelse, der bare trænger på, og man ikke har nogen kontrol over. Ikke? Og der kan man sige, at det er det så også i værkerne her, hvor hele de her grundprincipper i, hvordan vi opfatter verden, bliver bøjet ud af form. Altså i mine tidligere værker, der har jeg arbejdet meget med sådan at have naturen og mennesket, og så køre dem sammen. Hvor mennesket meget ofte var repræsenteret ved huse. De her enkelte huse, som var byggeklodser, som hver på en eller anden måde for mig var et individ, som var taget ud af sine rammer og sat ind i nogle andre rammer og var blevet en del af naturens vilje på en eller anden måde. I de nye ting her, der ligger mennesket mere i selve den kontrol, der ligger i behandlingen af naturen i værkerne. Udstillingstitel, Den fundamentale usikkerhed, er på en måde, det er en sammenkøring af nogle tanker omkring, hvor vi er lige nu i dag. Og så nogle ord fra kvantefysikken. Altså i kvantefysikken, der arbejder man med en fundamental usikkerhed i forhold til, at man... Hvor i næsten alt andet fysik, der kan man sætte to streger under de fleste ting. Men i kvantefysikken, der arbejder man altid med et usikkerhedsprincip, som gør, at man aldrig kan være... Man kan have en idé om, hvor noget befinder sig, men man kan aldrig være 100% sikker. Et fyrtårn, det er jo på en gang noget, der gør opmærksom på sig selv, og så samtidig noget, der siger, bliv væk. Så det er noget, der er tiltrækkende og frastødende på en gang. Så i det her tilfælde, så er fyrtårnet bygget oven på den her samling af individer, altså af huse, som har samlet sig under den. Og de resterende er ligesom på vej hen mod den. Så vi er alle sammen på vej mod den samme konklusion et eller andet sted. I det her projekt, der har jeg prøvet at give mig selv titlen landskabsmaler. Det er jo det, jeg gør i de her ting. Jeg maler landskaber. Man kan så sige, at de her de er måske mere nogle forestillinger om landskabet. Og landskabet bliver symbol for nogle andre ting. Og det har også fået mig til at tænke på, at jeg mener, at landskabsmaleriet har fået sig en helt ny, rolle. Altså er blevet til noget helt andet, fordi vores forhold til naturen og landskabet med den viden, vi har, har ændret sig drastisk. Hvor man måske i for eksempel romantikken kunne tale om, at der var... Så det helt store tema jo, at vi i bund og grund altid ligger under for naturen. Og naturen vil i sidste ende altid være bestemmende for vores skæbne. Men nu står vi lige pludselig et sted, hvor vi har en viden om, at vores ageren på en eller anden måde lægger et lag oven på det. Altså at vores ageren kan have indflydelse på naturens indflydelse på os. Vi sidder og venter på at få en konklusion på en eller anden måde på den her truende, den her alt den her usikkerhed, som altså det er som om det er en usikkerhedsboble, der er lige nu. Og jeg tror ikke kun hos mig selv, men som ligesom trænger til, hvor vi sidder og venter på, hvad der skal ske.
Og der er hele situationen med at sidde og lige sådan, fordybe sig i noget. Fordybe sig i nogle tanker. En del af det at sidde og vente på en konklusion, som muligvis aldrig går op for os, hvad er. Og det er det samme med de her værker, at det er også en konklusion på mine tanker omkring det her og meget andet. Men det er en konklusion, som er helt åben for, at man kan skabe sin egne tankestrømme med dem. Ikke? Og derfor vil jeg gerne have, at man, eller kunne det være rart, eller vil jeg gerne i hvert fald lægge op til, at man bruger noget mere tid i udstillingen.